Det er jo det største, man kan opnå som dansk fodboldspiller. Spille på landsholdet og repræsentere Danmark, det er jo fantastisk. Så ja, jeg tror næsten, jeg har flere næver på, når jeg træner med de drenge her, eller når man spiller foran 40.000 hjemme i Polen. Så det er jo kæmpestort, og det er fed oplevelse at komme hjem. Ja, snakke dansk, ikke mindst, og være sammen med nogle af drengene, som man har ledet at spille med også som ung herhjemme. Så det er fed oplevelse. Jeg har udviklet mig rigtig positivt i mange år nu efterhånden, og har måske ikke taget den lige vej, som mange andre måske har her på holdet. Jeg er kommet ind lidt sent og har arbejdet hårdt for det længe, og det begynder jeg at høste frugterne lidt af nu måske. Alle vil jo hurtigst muligt til toppen, men det kan jeg jo ikke lade sig gøre. Så jeg har været lidt omkring og havde en hård tid, hvis man kan sige sådan, et par år i Nordsjælland i starten. Og så valgte jeg at tage et par lejeophold og gjorde det rigtig godt der, og så har jeg egentlig bare knoklet på og scoret en masse mål siden da, og så kommer resultaterne. Jeg scorede mange mål i Lyngby som ungdomsspiller, og så blev jeg måske lidt for liderlig, lidt for hurtig, og tog det første og det bedste og tog til Nordsjælland. Nej, jeg fortryder det ikke. Jeg har lært en masse af det, men så røg jeg på et lejeophold, kan jeg huske, til AB i første division. Det var nok sådan lidt make it og break it for mig. Det gik så heldigvis godt, og så derfor er det egentlig bare gået fremad. Men det var nok momentet der, hvor hvis ikke det var gået, så var man måske blevet hængende der, og skulle måske begynde at tænke på andre muligheder, andre jobs og studier osv. Så det var nok der, det ændrede sig. Jeg kan huske, da de køber mig i Trondheim der ligger de jo næsten til nedrykning halvvejs i sæsonen. Og på det tidspunkt, der tror jeg, at Stuttgart har det højeste budget, og vi har det anden højeste i anden Bundesliga. Og ambitionerne er, at vi skal rykke op, og vi ligger næsten til nedrykning. Og der havde vi en ejer for Jordan, som troede alt var muligt, og måske ikke havde lige så meget fodboldforståelse, som man måske skulle i den position. Jeg kan huske, vi havde portugisisk træner, tysk direktør, amerikansk sportschef. Altså, der var ikke rigtig nogen rød tråd i noget som helst. Så det gik rigtig galt, og Stuttgart røg i Bundesliga, og vi rykkede i 3. division. Og ja, det var en kedelig tid. En fantastisk klub, fantastiske fans og en rigtig sådan sleeping giant, som mange har beskrevet det som. Så det var ærgerligt, at vi ikke fik gang i det. Det kunne have været rigtig fedt, tror jeg, hvis vi havde fået gang i det. Nu er jeg 29 år og har prøvet det i mange år. Har prøvet både op- og nedtur, og man lærer at håndtere det. Man lærer at lukke avisen, når det går knap så godt, og holde sig fra internettet osv. Så jeg flytter til Polen. Så ved man ikke, hvad de skriver. Ja, så nej, det er en læringsproces, og det handler om erfaring, og så er der folk, der bruger coaches, og nu er jeg heldig også at have en familie, som er meget tæt på, og vi snakker om alting. Så der er forskellige løsninger på det, men ja, det handler om at få talt om det, tror jeg, og få sat nogle ord på det, og som sagt erfaring, og finde ud af, hvad der fungerer for en selv. En kæmpe klub, egentlig. Har vel i snit, jeg ved ikke, 20-25, og til de store kampe 30-35 1.000 tilskuere, så der er fuld knald på og fantastisk atmosfære rundt om kampene i Polen. Det er lidt noget andet end her hjemme i Andedam, hvor du kan jo ikke smide en knaldperle næsten for uden at kampen bliver afbrudt, så der er lidt mere gang i den dernede, og det er nogle fantastiske oplevelser, man får der. Ja, der er meget sådan stolthed i konkurrence, hvem har de bedste fans, og hvem har de fedeste sange. Og så det er ikke bare 100 mand, der står og synger. Det er hele stadion, der er med. Og det er jo sådan nogle oplevelser, der også er sjove at have som fodboldspiller og kunne tage med videre. Og det er helt sikkert en tid. Nu ved jeg ikke, hvor længe jeg kommer til at være der, men det er helt sikkert en tid. Den tid, jeg har haft i Polen, som jeg aldrig vil glemme og kommer til at huske tilbage på som nogle rigtig fede oplevelser. Men jeg har også været rigtig, rigtig vigtig for klubben. Nok også for vigtigt til, at de har villet lade mig gå indtil videre. Nu har jeg udløbet til sommer, så nu må vi se, hvad der sker. Men
Jeg har sgu ikke stresset så meget med det egentlig. Jeg har haft det rigtig godt og scoret regelmæssigt, og det giver jo også godt humør og selvtillid og gør, at man trives helt automatisk. Så jeg har egentlig ikke stresset så meget med det indtil videre, men det er klart, på et tidspunkt har jeg også ambitioner om at prøve at tage skridtet endnu videre, og så det må vi se på til den tid. Nu har jeg været i det kolde nord længe, og Polen er heller ikke specielt eksotisk. Al respekt for Polen dog, men det kunne også være fedt at prøve lidt varme og lidt sol. Men det er ikke noget, der har ikke været noget konkret eller noget som helst endnu. Men sådan er det jo også som fodboldspiller. Det er jo et kort liv, og det gælder også om at få nogle oplevelser. Og det er da klart, det kunne være noget lidt anderledes end det, jeg har prøvet indtil videre.